Pigeon. Det er Thomas B. Jeg har grædt i dagevis, fordi jeg ikke kan være med på din polterabend. Jeg er fandme ked af det, men det kan ikke lade sig gøre. Du er verdens vigtigste mand. Jeg burde være der hos dig. Men i stedet for, så bliver jeg jo nødt til at sende dig en hilsen og drikke din skål og hylde dig på den her dag. Så det vil jeg gøre, Ted. Jeg vil gerne sige dig tak for alt det, du har været for mig. Du har været en pissegod ven. Så jeg vil gerne sige skål. Og sige tillykke med dit bryllup. Skål. Vi har haft nogle fede stunder sammen. Jeg vil faktisk gerne skåle på dengang jeg kunne låne en lejlighed, hvor jeg ikke havde noget sted at bo. Det var fandme i orden. På den måde har du altid kunne være en god ven i nøden. Skål! Og Ped, jeg vil gerne skåle. Jeg vil gerne skåle på de stunder, vi har haft på Emdrup Sø, og søen har fået til, og vi skal ud på skøjter. Der findes ikke to mennesker på den her jord, der er lykkeligere, end når vi sidder derude og drikker en bajer. Så skål på det. Pigeon, jeg fyrer den fuldstændig af til dit bryllup. Tak for det.